Jeg vil ikke uventet fortælle om Hans Christian Ørsted, men det bliver på en lidt anden måde, ikke en total anderledes måde, sådan at man måske går hjem med et mere alsidigt billede af, hvem Ørsted var, og hvilken virkning han havde på dansk videnskab i særdeleshed. En virkning, som jeg vil argumentere, ikke kun var positiv. Men lad mig starte med at gå tilbage i tiden og gøre opmærksom på, at Ørsted-jubilæet i år, som selvfølgelig er i anledning af 200-året for elektromagnetismens opdagelse, jo ikke er første gang, at vi fejrer Ørsteds bidrag. Der har været en række af dem. I 1920, igen selvfølgelig i anledning af 100-året, 1951 i anledning af 100-året for hans død, 1977 i anledning af 200-året for hans fødsel. Ejendommeligt nok, jeg har kigget efter det, men jeg tror ikke, der var noget som helst fejring af 100-året for hans fødsel, altså mange år i 1877. Og her der har vi det meget velkendte billede af Marstrand, der viser Ørsted, det er på hans gamle dage her, med de remedier, der næsten er uundgåelige i alle Ørsted-portrætter, selvfølgelig elektromagneten, og så har vi bagved her, der har vi hans apparatur til måling af vandsamtrykkelighed, og så har vi klangfigurerne her. Men lad mig lige sige en smule om den fejring, der var af Ørsted for 100 år siden, som på mange måder er mindeværdig, og i visse henseende også er pinligt nær den fejring, som vi har i år. Ejendommeligt nok måske, i 1920, hvor Danmark var et betydeligt mindre land, betydeligt færre indbyggere, end vi har i dag, Ørsted-jubilæet, der var sat alle sejl til, og de sejl, de var store, og de blafrede. Med andre ord, formatet af Ørsted-fejringen var meget større, end den er i dag. Det var oprindeligt planlagt. Man havde nedsat en komité i 1914 i rigtig god tid, fra Ingeniørforeningen og fra videnskabernes selskaber, alt hvad der kunne rende og hoppe inden for den branche her. Men så kom der en verdenskrig imellem. Det var der ikke nogen, der havde forudset. Så man blev nødt til at genopstarte, hvad der oprindeligt havde været tænkt som et internationalt Ørsted-projekt. Det blev nu til et nordisk Ørsted-møde, men stadigvæk et meget stort format. Og der kom noget rigtig godt ud af det møde. Et af dem, det var den umådelig vigtige publikation i tre store flotte bind af Kirstine Meyer, af Ørsteds samlede videnskabelige skrifter, som er et nøgledokument i stadigvæk den dag i dag i Ørsted-forskningen. Og noget andet, som jeg senere vil komme lidt ind på, det var, at danske kemikere benyttede lejligheden til at vise, at Ørsted rent faktisk havde opdaget grundstoffet aluminium. Situationen i 1920 var meget stærkt præg af, at dette år jo også, og især havde nær sagt, var året for genforeningen. Og de to ting kan ikke fuldstændig adskilles. Det betød i praksis, at der var et stærkt, ikke bare et nationalt motiv, eller en national stemning over årsmødet, men også en nationalistisk stemning. Man lagde virkelig meget vægt på, at Ørsted ikke bare var en stor fysiker, men han var en stor dansk fysiker. Og et andet af de grundlæggende temaer i 1920, men det er nærmest identisk med det, som vi har i år, det var jo, at hele den moderne verdens teknologiske vidunder kunne spore tilbage til Ørsted. Men alligevel så var mødet i 1920 anderledes end det er i dag. Det var fordi, man havde en anden mødekultur. Der var store, flotte middage, og der var de obligatoriske sange. Det hørte bare med. Der blev skrevet 10-12 forskellige sange til og i anledning af Ørsted. Nogle utvivlsomt bedre end andre. Men her har jeg valgt en af dem. Og blandt andet fordi den går på en genkendelig melodi. Man er velkommen til at synge den. Jeg skal nok lade være med at gøre det. Men vores modersmål er dejligt, ikke sandt?
skrevet af en vis Axel Juhl, men den signalerer meget godt, skal vi sige, ånden og mening med det hele der. Stolthed, kongelig ånd, og så var han ydmyg. Og han gjorde Danmark ære og hele verden gavn. Og hver gang verden nævner ham, der nævnes Danmarks navn. Og så videre. Den næste fejring, den var i 1977, den gik mere stilfærdigt for sig. Men der blev dog lavet af den kongelige porcelænsfabrik denne her platte, som nogle af jer utvivlsomt har og kender til i det mindste, og der ser vi igen Ørsted med de obligatoriske remedier. Og så vil jeg endelig gøre opmærksom på, at Ørsted også blev fejret i året 2013, hvilket er et år, hvor der ikke refereres specielt til Ørsted, men der kom han ind, om jeg så må sige, som et appendix til hans endnu større måske, eller i hvert fald jævnværdige danske fysiker Niels Bohr. 2013, det var nemlig 100-året for Bohrs epokegørende atomteori, og i den anledning, der lavede den kongelige mønt nogle mønter her, altså i 5 kroner, de fandtes også i 20 kroner format, og der kan vi se, at det er altså Bohr, der er skyld i det hele, ikke sandt? Men så de andre koryfæer inden for fysik og astronomi, de er altså kommet med. Her er ikke bare Ørsted, men også Ole Rømer og Tycho Brahe med hans opdagelse af den nye stjerne i 1572. Jeg kan ikke lade være med at stusse over, at det år, som den kongelige mønt har angivet for Rømers opdagelse af lysets tøven, da han studerede månerne omkring Jupiter, er angivet til 1675, selvom det korrekte årstal er 1676. Jeg har meget lidt at sige, og slet ikke noget nyt, om Ørsted og elektromagnetisme, for det er et væsentligt en velkendt sag. Men lad mig lige sige nogle måske lidt mindre kendte aspekter af det alligevel. Her har vi øverst til venstre her, der har vi en sådan en kobberfriske af Ørsted, og det er igen i den obligatoriske stil, hvor han påviser elektromagnetismen. Og man kan så spekulere over, hvad det har at gøre med G4-springvandet. Og sandt at sige, har det ikke rigtig noget at gøre med hinanden, og dog lidt har det. Det er nemlig den samme kunstner, den samme billedhugger, han hed Bundgaard, der har lavet G4-springvandet og denne her friske i kobber, der i øjeblikket, eller ikke i øjeblikket, den befinder sig på DTU, Danmarks Tekniske Universitet, men den er ikke særlig kendt, tror jeg. Med hensyn til Ørsted og elektromagnetisme, så er standardhistorien, det er jo, at han gjorde denne mageløse opdagelse, og han var rigtig glad for det, fordi han så sin filosofi om en enhed i naturen bevist, og at det netop var det naturfilosofiske aspekt, enhedstanken, der appellerede til ham. Og der er ingen tvivl om, at det er rigtigt, og at han kun i mindre grad interesserede sig for udviklingen af den nye videnskab, og i endnu mindre grad måske af den teknologiske anvendelse af elektromagnetisme. Men helt, helt rigtigt er det alligevel ikke. Fordi Ørsted var ikke uinteresseret i teknologi. Han var ikke uinteresseret i praktisk anvendelse af videnskab. Overhovedet ikke. Jeg vil nærmere sige, at det var for ham der var det et spørgsmål om prioritet. Hvad han havde tid til og ikke havde tid til. Og der er ingen tvivl om, at han prioriterede disse, skal vi sige, grundvidenskabelige og til dels naturfilosofiske idéer højere end anvendt videnskab og teknologisk spin-off. Men han var ikke uinteresseret i det sidste, og han brugte faktisk meget tid på det. Her der har vi den første telegraf nogensinde, at der er en telegraf, der virkede. Telegrafen,
den elektromagnetiske telegraf var jo det første og mest vigtige resultat af elektromagnetismen. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Her har vi en anden meget tidlig telegraf. Begge de her to, de tilhører præ-Morse-alderen, altså før at Samuel Morse lavede sin berømte telegraf i 1840'erne. Men som sagt, så skrev Ørsted faktisk adskillige ting om elektromagnetisme efter hans opdagelse. Han arbejdede med termoelektricitet, han konstruerede, hvad vi i dag ville kalde et amperemeter, og han skrev om den i det videnskabelige selskabs skrifter. Og på sine ældre dage, der konstruerede han det her monster af en elektromagnet, der findes på Teknisk Museum oppe i Helsingør. Og det havde en bæreevne på 1,5 ton. Den kunne altså løfte et læme af den, altså en lille bil simpelthen. Hvad meningen egentlig var med det, og hvad der skulle komme ud af det, det står lidt uklart. Men han har i hvert fald synes, det var interessant. Som sagt, jeg mener, det er lidt af et korrektiv til den almindelige fremstilling af Ørsted. Han sådan var meget ensidig i naturfilosofisk, og ikke rigtig interesseret for de praktiske resultater af videnskab. Det gjorde han, og altså en af aspekterne af det, det er, at Ørsted som leder af Polyteknisk Læreanstalt var med til, og i mange tilfælde var alene om, at vurdere patentansøgninger, eller de, der dengang hed kongelige eneretsansøgninger, men det er jo nogenlunde det samme. Og det tog han meget alvorligt, og han vurderede disse patentansøgninger, jeg ved ikke hvor mange, men altså mindst 100, og han brugte meget tid på det. Desuden var han ved mange lejligheder meget eksplicit i det, vi i dag ville kalde sine forskningspolitiske betragtninger. At det evige unge og det evige gyldige forhold mellem grundvidenskab og så på den ene side, og så anvendt teknologisk og økonomisk orienteret videnskab på den anden side. Han havde mange fornuftige, og man endda sige profetiske betragtninger over de forhold, hvor han måske også lidt uventet forsvarede praktikernes, hvilket på datiden typisk var håndværkernes, rolle i forhold til videnskabsfolkene og teoretikernes. Og hvad han altså siger her, at der er ikke nogen direkte vej imellem grundforskning og så anvendt økonomisk orienteret forskning. Forskerne kan levere idéerne, men de må forstås og bruges af praktikerne. Og det gik han meget op i. Så i den forstand, ja, der var han ganske innovativ, kan vi se i dag. Jeg vil godt nævne to aspekter af magnetisme, som måske er mindre ukendt. Og det er altså ikke elektromagnetisme her, det er bare magnetisme. Ørsted brugte i regi af Videnskabernes Selskab, hvor han jo var sekretær, rigtig, rigtig mange kræfter på at undersøge jordens magnetisme. Ja, bevares i sin oprindelse, så er jordmagnetismen også af elektromagnetisk art, men lad os glemme det. Så han etablerede et magnetisk observatorium, som det blev kaldt. Oprindeligt lå det i midten af København, Polyteknisk Læreanstalt. Det blev bestyret af selskabet her. Ved Ørsteds død, så lå det brak i en længere periode. Og efter 1870'erne, hvor der begyndte at komme elektriske sporvogne og andre mystiske ting i København, telegrafledninger, jeg ved ikke hvad, så var det en rigtig dårlig idé at lave et magnetisk observatorium i midten af byen. Så det blev overtaget af Danmarks Meteorologiske Institut, grundlagt 1871, og med tiden så blev det udfaset i starten af forrige århundrede til magnetisk observatorium i Rudeskov ved Holte. Eller mellem Holte og Birkerød, for at være præcis.
Det er en form for magnetisme, men Ørsted var sørme også interesseret i en meget anden form for magnetisme, som vi i dag vil nok sige overhovedet ikke eksisterer. Men i starten af 1800-tallet, der vakte det, man kaldte dyrisk magnetisme eller animalsk magnetisme, voldsom interesse. Det var hævdede, skal vi sige, opfinderen af det, en østrigsk læge ved navn Mesmer, Anton Mesmer. Han mente, at visse typer patienter, der typisk lider af nervøse sygdomme, hysteri eller kramper eller sådan noget, kunne helbredes ved magnetiske strygninger. Og der var ikke så meget at tale om, at man brugte magneter til at stryge dem, for at de skulle blive raske. Der var mere tale om, at der udgik en magnetisk effekt fra magnetisøren til patienten. Og så fik de det bedre. Dyrisk magnetisme, der var strid selvfølgelig om det var videnskab, eller om det var pseudovidenskab, eller hvad det var for noget. Men Ørsted tog det altså igen måske lidt uventet alvorligt. Og som han skriver her i en selvbiografisk skildring der, i 1811, så havde han nogen tillid til den, og han undersøgte den. Han magnetiserede en dreng for Sankt Veitsdans. Det er sådan nogle kramper eller spasmer, man ikke kan kontrollere. Han skriver ikke om det virkede, og han skriver heller ikke om, hvorvidt han brugte en permanent magnet, eller det var sin egen magnetisme, han brugte til det. Men det er interessant, og det interessante er, synes jeg, at det her det er 1811, og der forbinder han altså magnetismen, godt nok den dyriske, allerede med elektricitet. Galvanisme, det er et andet ord for elektricitet. Så det, jeg mener, det faktisk er det første tidspunkt, hvor han direkte nævner en kobling mellem de to. Men og hvad har jeg så nu? Kan jeg vide, hvad jeg har nu? Det var da noget mærkeligt noget. Nå ja. Alle disse genstande er lavet af aluminium. Vi lever i aluminiumsalderen, mine herrer og damer. En gang levede i jernalderen, det gør vi ikke længere. Og aluminium, som er det næsthyppigste metal, nej, det er det hyppigste metal overhovedet på jordskorpen. Mere hyppigt end jern. Blev opdaget af Ørsted i 1825. På det her tidspunkt, altså det, her har vi Ørsted som kemiker, ikke som fysiker. I 1823 der indrettede Ørsted et kemisk laboratorium i studiegården mellem Sankt Peterstræde og Studiestræde. Studiegården ligger der jo stadigvæk. Laboratoriet her, det bliver reddet ned i starten af 1900-tallet. Det var også samme sted, hvor Ørsted havde sin privatbolig. Han boede der hele livet. Og det er altså her, han lavede de eksperimenter, der førte til den første isolation eller opdagelse af aluminium. Ganske kort fortalt, så at aluminium er umådeligt hyppigt. Det findes i lerjord. Mere eksotisk er det simpelthen ikke. Men det findes i form af et oxid, aluminiumoxid, hvor aluminium og ilt er bundet meget, meget stærkt sammen. Så at skille ilten fra aluminium, det kunne man ikke. Flere havde forsøgt, og det var mislykket alt sammen, men Ørsted lykkedes at lave den der kunst, og det gjorde han ved hjælp af nogle kemiske processer, som jeg ikke behøver at komme ind på, men kort fortalt, så omdannede han først aluminiumoxid til et aluminiumklorid, og det gjorde han med denne her opstilling. Her der får vi lavet klor her, saltsyre og mangandioxid, og kloret det ledes over, og så kommer der aluminiumklorid ud, og så kan han reducere aluminiumkloridet ved hjælp af kalium til, hvad han beskriver som en metalklump, som i farve og glans noget nærmer sig tændet. Det ejendommelige er så, at det at opdage et nyt grundstof, det er trods alt noget. Der er ikke så frygtelig mange af dem, og dengang var der langt færre selvfølgelig. Og Ørsteds egen holdning til den opdagelse, han lavede, var ligegyldighed. He just couldn't care less.
Og det står stadigvæk uklart, hvorfor han havde den indifferente holdning. Han beskæftigede sig aldrig med aluminium igen. Og det havde den effekt. Han beskrev det i ganske korte afhandlinger i videnskaber og selskabsskrifter, og så trak han sig ellers tilbage. Resultatet blev, at den fremragende tyske kemiker, en ung kemiker navn Friedrich Wöhler, som Ørsted mødte i 1827 i København, han fik foræret opdagelsen. Ørsted sagde til ham, Friedrich, nej det har han ikke sagt, herr Wöhler har han sagt, vil de ikke arbejde videre på det her? Og det gjorde Wöhler så med stor succes. Med det resultat, at gennem det meste af 100 år, der blev Wöhler anerkendt som aluminiums opdager. Og endnu mere ejendommeligt er det, at der minder en ting. Ørsted var ekstremt optaget af mange, mange forskellige ting. Han var simpelthen en travl mand. Og han har vurderet, at der var andre ting, der var vigtigere. Men hvorfor sagde han ikke til nogen af sine assistenter eller nogen af sine kemikolleger, som Seisse, Forkammer eller Scharling, jeg har fundet det her, vi har ikke arbejdet videre på det. Det gjorde han ikke. Så der blev simpelthen ikke arbejdet med, det var, hvad hedder så noget på dansk, en død ende, det kan man ikke sige, et dead end. Ja, så vil jeg også lige sige her, at denne her byste, som man kan fornemme, så er den lavet af det pureste aluminium. Den er vist nok temmelig sjælden. Der findes en af dem blandet ude på DCH, og sikkert også flere af dem. Den stammer fra 1937, lavet af en aluminiumfabrikant i Danmark. Men den er baseret på en byste, lavet af den nok som bekendte billedhugger H.W. Bissen, hvis værker jo findes overalt i København. Og det der HW, det står for et eller andet, men altså, han er altid kendt som HW i Bissen. Og den blev lavet af det kongelige porcelænsfabrik som en porcelænsbyste, og så senere altså som en aluminiumbyste. Men hovedsagen er, at i dag der ved vi af forskellige grunde, at de forsøg, som Ørsted lavede der i 1824-25, de har med 99% sikkerhed resulteret ikke i ren aluminium, men dog i aluminium. Så i dag er Ørsted anerkendt som dette grundstofs opdager, også internationalt. Andet halvdel af mit foredrag, der vil jeg anlægge mere kritisk perspektiv, dels på hos Ørsted selv og hans virke, men nok så meget på den skygge, slagskygge, kan man ligefrem kalde det, som arven efter Ørsted var i adskillige 10 år efter hans død i 1851. Man skal huske på, at da Ørsted uddannede sig i starten, eller omkring 1800, der var videnskab langt, langt mindre specialiseret, end det er i dag. Det er både en fordel og en ulempe, men en af ulemperne var for Ørsteds vedkommende specielt, at han jo aldrig havde lært matematik. For den sags skyld havde han aldrig lært fysik heller ikke. Han blev professor i fysik i 1806, men uden nogensinde at have gennemgået kursus i fysik. Det lyder ikke så skørt, som det i virkeligheden var, fordi man kunne ikke blive uddannet i fysik på det tidspunkt, og der fandtes andre tilfælde at rundt omkring i Europa af lignende type. Men Ørsted var uddannet sådan formelt set i farmaci, hvor han havde en grad, og så i filosofi, hvor han havde en doktorgrad, ikke sandt? Men han havde det ikke godt med matematik, simpelthen. Og det skyldes jo, at han aldrig havde lært det rigtigt. Han prøvede at sætte sig ind i det, men det er vanskeligt alligevel. Så han prøvede at for så vidt muligt at undgå matematik overhovedet. Som ung, der mente han sådan meget ambitiøst, men altså fuldstændig urealistisk, at han kunne formulere en ny form for matematik, eller geometri i hvert fald, som har den fordel, som han skriver til sin gode ven Øenslæger, at den er langt lettere at fatte.
Den er mere almenfattelig, den er mere visuel. Og det tog han meget alvorligt, men er det heldigvis ikke så alvorligt, at han publicerede sine anskuelser om det. Han var godt klar over, at det var et spekulativt forsøg, og så det var meget fornuftigt ikke at publicere det. Senere, da man kan sige, at selve opdagelsen af elektromagnetismen som sådan, det var jo en fænomenologisk opdagelse, og den behøvede han ikke matematik til. Det sørgede andre europæiske fysikere så for. Men da Polyteknisk Læreanstalt kom op at stå, så kunne man jo ikke undgå matematik. Og matematik var et fag selvfølgelig på Polyteknisk Læreanstalt og på universitetet på det tidspunkt. Og Ørsted, han blev kritiseret offentligt endda for sine lærebøger. Naturlærernes mekaniske del, som var en obligatorisk lærebog på Polyteknisk Læreanstalt og universitetet, de to institutioner hang nøje sammen der, var i det væsentlige ikke matematisk. Der er meget få formler i, og nogle af de formler, der er, de er forkerte. Så de blev hæftigt angrebet af fagmatematikere, og sådan nogle var der i Danmark på det her tidspunkt. Og det er også interessant, at den kontrovers, og det var en kontrovers, den foregik offentligt, og selvom Ørsted jo havde en enorm status, så var han altså ikke for stor til at blive angrebet. Endda i meget barske vendinger. Men Ørsted svarede igen, og i en lang detaljeret argument i Fædrelandet fra 1847, der siger han altså som følgende, at jeg har søgt at gøre fysikken så folkelig og så dansk, og som en åndelig dannelse, som bestod i min magt. Og det er meget, meget ørstedsk, og det er meget, meget, mærkeligt. Ja, altså en dansk fysik, åndelig dannelse, folkelig. Det er ikke det, som man normalt forbinder med en universitetsbog i fysik. Men det mente han altså, og han lod sig aldrig overbevise. Og så kan man sige, ja, men det er måske en anachronistisk kritik, som vi kan rette i dag, fordi vi ved, at den teoretiske fysik er stærk matematisk, eller blev det, men den er ikke kun anachronistisk. Og den er, for i Danmark på det tidspunkt, der var fysikere og kemikere med den fornødne matematiske indsigt, og som eksempel kan jeg nævne en ikke specielt kendt lærer, der hed Dyssel. Han skrev nogle meget interessante forelæsninger over den teoretiske mekanik, altså samme emne, som Ørsted beskæftigede sig med. Dyssel var lærer ved den militære højskole, der blev oprettet omkring samtidig som det med den polyteknisk læreranstalt, og var på et relativt højt niveau. Og her der har jeg en side fra Dyssels tekniske mekanik der, og som man umiddelbart kan se, så er den temmelig stærkt matematisk præget. Der er integraler, differentialkoefficienter og ting og sager. Ting, som man overhovedet ikke optræder i Ørsteds bog. Så kompetencen var der, og her i øvrigt, det er bare et lille indskud. Det her, det er den oprindelige militære højskole. Den lå nede ved Kongens Nytorv, og den blev så senere, i 1868, fik den et andet navn, så blev den til Hærens Officerskole, og så blev den flyttet ud på Frederiksberg. Så der var disse stridigheder omkring matematikken, og det samme gælder den, skal vi sige, mekaniske fysik, der jo næsten per definition er og var matematisk præget. Det var den allerede hos Newton. Mekanik på det her tidspunkt, det er Newtons mekanik. Og i 1687, der har vi Newton, der formulerer gravitationsloven. Han formulerer det, vi kalder Newtons mekaniske love, inklusive den fundamentale kraftlov, at kraften er givet ved massegange acceleration. Acceleration, det er ændring
af hastighed på tid og hastighed af ændring af sted af tid. Og ikke desto mindre, så får vi altså at vide i Ørsteds, en af Ørsteds bøger, at tyngden er en bestræbelse, alle legemer have mod jordens midtpunkt. Aristoteles kunne have skrevet det samme, han gjorde det faktisk. Men gravitationen har jo ikke noget specielt med jorden at gøre. Så der var flere ejendommeligheder i Ørsteds skrifter, og hvad værre er, kan man sige, så gentog nogle af de fejl og den mangel på indsigt sig i de lærebøger, der fulgte efter Ørsted. Og det er så arven efter Ørsted. Det var jo sådan, at da Ørsted døde i 1851, så skulle man finde en ny professor. Og jeg minder om, at professoren i fysik, der var én professor i fysik i Danmark, færdig arbejde. Og den professor, der også skrev lærebøger, ikke sandt, var derfor den dominerende skikkelse, der definerede nærmest faget. Og Ørsted havde ønsket, at hans docent, der hed Carl Holten, han mente, at han var den rette mand til det, og da han døde, så blev Holten udnævnt. Der var ikke tale om, der var nogen opslag, der var ikke tale om, der var nogen professorkonkurrence eller noget som helst. Ørsted havde sagt, at han ville være en god mand, så han blev ansat. Og man kan sige meget godt om Holten, blandt andet med hensyn til hans popularisering og til hans meget store arbejde inden for Selskabet for Naturlærens Udbredelse og den slags. Men han var simpelthen ikke en forsker. Han publicerede ikke en eneste international videnskabelig artikel. Men det betød ikke noget for Ørsted, fordi hans arbejder, de var i Ørsteds ånd, og de handlede meget om videnskabens som åndelig dannelse. Og i og med, at altså, han var professor i en rigtig lang tid og havde disse meget vigtige positioner der, så var han ikke en gevinst for dansk fysik i 1900-tallet. Denne her periode, som jeg snakker om nu, omkring midten af 1800-tallet, det var en brydningsperiode i naturvidenskaben, hvor man gik fra et mere eller mindre, jeg vil ikke sige amatøragtigt, men hvor videnskab blev opfattet oprindeligt som et kald. Det var noget, som Ørsted gik meget op i. Og det sagde han eksplicit. Videnskaben er et kald. Men omkring 1850, så var videnskaben ved at blive professionaliseret. Det blev en profession. Noget, man kunne leve af. Og hvor der var et netværk af andre forskere, man kunne kommunikere med. Der var specialiserede tidsskrifter osv. Den udvikling, den gik i det store hele. At Ørsted anerkendte aldrig den udvikling, og det gjorde Holten heller ikke rigtig selv. Et af eksemplerne på den professionalisering, der skete på det tidspunkt, hvor man blev udlært i at forske, ikke bare at man en forskeruddannelse, mange år det vi i dag kalder Ph.D.-graden, har vi inde i kemi, og det er der, hvor det starter. Det her det er et berømt billede. Det er et af de meget, meget få tegninger, der er lavet in natura. Altså, tegneren har rent faktisk siddet der og tegnet de forskellige folk. Farverne de er så kommet på senere. Det er et berømt laboratorium, som den store kemiker Liebig, og traditionelt der siger man, at PhD-ideen, altså dette, at unge mennesker bliver oplært i at forske sammen med lærere, og skrive videnskabelige afhandlinger, nogle gange sammen med lærerne, det går tilbage til den slags institution. Noget tilsvarende fandtes ikke, hverken på Polyteknisk Læreanstalt eller på universitetet. Man lavede eksperimenter selvfølgelig, men ikke med et forskningsmæssigt motiv. Ja. I det hele taget så er det sådan, at man kalder nogle gange Ørsted for en romantisk fysiker. Som andre har gjort opmærksom på, så er det lidt uheldig betegnelse. Måske en kantiansk fysiker er bedre betegnelse. Men Ørsted var præget af en naturfilosofisk indstilling til det, og det lagde han jo ikke skjul på. Men tiderne ændrede sig, og omkring midten af 1800-tallet, så blev naturfilosofi eller naturromantik fik et dårligt ry. Ikke nødvendigvis med rette, men altså
det fik det, og vi ser det her i to forskellige versioner. Det er altså den førnævnte Liebig, en af alle tiders største kemikere, hvor han i meget, meget stærke vendinger taler om denne naturfilosofi som den sorte død, en falsk guddom, der lover forskernes lys og så videre, så videre, ikke sandt? Og noget senere, der har vi en af Ørsteds elever faktisk, han er blevet undervist af Ørsted og var kant på lyt, den senere så fremtrædende danske kemiker Julius Thomsen, han siger nogenlunde det samme i mindre stærke vendinger. Så med andre ord, der taler om, at et meget, meget markant stemningsskred imod det, som vi kalder en positivistisk opfattelse af videnskaben. Hvor ting som den åndelige dannelse helt falder væk, og hvor overensstemmelse mellem måleresultater og teori er altafgørende. Det var noget, som Ørsted aldrig ville forlige sig med. Han anså det så et fremmedlegeme. Der er jo i Ørsteds videnskabsopfattelse er der en høj grad af kontinuitet. Der er også visse brud, fordi mens Ørsted som ganske ung var ret bjergtaget af, aldrig ukritisk, men han var ret bjergtaget af de tyske naturromantikere, så blev han hurtigt klar over, at han på et tidligt tidspunkt så tog han afstand fra, at eksperimenter var unødvendige. Og det var der altså nogle af de tyske naturromantikere, der mente. Men grundtanken i, at essensen i naturen, det er kræfter. Altså den antimaterialistiske filosofi, at vi må ikke gøre brug af materien som grundlag i naturtænkningen. Den holdt han fast ved. Og det åndelige indhold, sådan som at der hele mener ånden i naturen, ikke? Den holdt han fast ved. Og i dette meget, meget vigtige bog, der kom i to bind 1849-50, og som på mange måder er Ørsteds åndelige videnskabelige testamente, der er han stadigvæk tilhænger af disse tanker. Og han var ikke rigtig klar over, at han var passé på det tidspunkt. Og det var han, internationalt set i det mindste. Så jeg vil nøjes med, jeg vil nævne et andet ting, hvor Ørsted i en vis forstand var reaktionær og ikke progressiv. Men man skal passe på sådan en ord som reaktionær og progressiv af mange forskellige grunde. Og et af dem er historisk selvfølgelig, at hvad vi opfatter som reaktionært i dag, det behøver man ikke opfatte som i datiden osv. der. Men vi ved jo, at atomteorien havde en umådelig kraft. Og den opstod i starten af 1800-tallet. Den går endnu længere tilbage til de gamle grækere. Der kan alting gå tilbage til de gamle grækere. Men i starten af 1800-tallet, der lancerede den engelske skolelærer, hvad han var, John Dalton, den atomteori, som man jo stadigvæk bliver plaget med i kemiundervisningen den dag i dag, i realiteten. Han havde den geniale tanke, ikke at atomerne eksisterede, for det var, vidste man godt, eller også vidste man det ikke. Men han forlenede atomerne med et bestemt grundstof og med en bestemt målelig størrelse, atomvægten. Han opfandt atomvægten og sagde, at et bestemt grundstof, som for eksempel brint her, der er det simpleste, det har en bestemt atomvægt, konventionelt en, ikke sandt, og så videre her. Og her der har vi, det er Daltons allerførste upublicerede version af sin teori, og også med hans forslag til kemiske symboler, som ikke blev nogen succes. Jeg tror nok, at typograferne, der lavede dem, de protesterede. Det kan vi være glade for. Under alle omstændigheder, at Daltons atomer, de var virkelige, og det var bitte små materielle kugler. Nogle tungere end andre og sådan noget.
Og Ørsted hadede atomteorien, fordi han forbandt den med den skinbarlige materialisme. Og med en vis god grund, så han siger, jeg har to citater her. Det ene det er før Dalton, og det andet er efter. Han taler om, i 1799, siger hans disputat der, at atomsystemet, eller atomteorien, når der, det vakler i sine grundvolde, men grundvolden falder den hele bygning, og argumenterer for, at atomteorien ikke holder vand. Og senere, da han så lærer om Daltons teori, så har han samme holdning. Han er godt klar over, at Daltons teori er empirisk meget, meget stærk. Den kan forklare en masse ting, og kan forudsige ting. Så Ørsted, han prøver at afmaterialisere atomteorien, og i stedet for at tale om atomer, det vil han ikke, fordi atomer er små materielle dele, og det kan han ikke få sig selv til at tro på. Så fremstiller han dem som små kraftcentre, og han laver sådan en forsøger at lave en kraft eller dynamisk version af atomteorien uden at rigtig få held til det. Så det korte og lange er, at Ørsted til sin dødsdag er modstander af atomteorien i den sædvanlige forstand. Og han ikke havde forståelse af, at det var en progressiv teori. Men man skal heller ikke bedømme ham alt for hårdt, om man så må sige. Fordi på det tidspunkt, stadigvæk midten af 1800-tallet, der var ikke nogen, der havde set atomer. Hvorfor skulle vi tro på dem, at de eksisterede? Der var mange andre end Ørsted, der ikke troede, at atomer eksisterede som virkelige genstande. En anden ting, som altså, jeg sagde, at Ørsted, han var lidt, han var ikke rigtig i takt med den generelle udvikling inden for videnskaben. Det var han ikke, i hvert fald ikke i 1840'erne og frem til sin død. Og jeg har et markant eksempel på det her. I 1851, der havde Universitetet i Christiania, det vi kalder Oslo i dag, de skulle finde en ny professor i kemi. Og Ørsteds gamle ven, Hansten, der var professor i Oslo, skriver til ham frem og tilbage. Og Ørsted, han skriver så i et af sine allersidste breve, må det være, så kommer han med forskellige forslag til danske kemikere, som kan måske kunne blive ansat i Oslo. Og blandt andet siger han meget positive ting om den unge Julius Thomsen, der har et ualmindeligt talent for den praktiske kemi. Han er ung og ugift, så han vil være nem at få. På det tidspunkt, altså Thomsen blev en superstjerne inden for kemi, på det her tidspunkt har han ikke skrevet en eneste videnskabelig afhandling. Som Ørsted skriver, ikke sandt? Han har skrevet en lille populær kemi. Det var alt, hvad han havde skrevet. Men efter Ørsteds mening, så var det jo nok til at kvalificere ham til at blive professor i Oslo. Folkene i Oslo, de var mere oppe på mærkerne. De havde faktisk noget så usædvanligt som en bedømmelseskomité. Endda en international bedømmelseskomité, hvilket var fuldstændig uhørt i Danmark. Og man ignorerede heldigvis Ørsteds gode forslag, og man ansatte en af Liebigs studerende, en glimrende fysiker, der hed Adolf Strecker. Ørsted, alle mennesker har deres positive og deres negative sider. Og selvfølgelig havde Ørsted, der var et umådeligt venligt menneske, må man sige, havde også sine mindre venlige sider. Og et af dem viste sig i 1842, altså Ørsted var jo sekretær, leder af videnskabernes selskab i en umanerlig lang periode, 36 år kunne hjælpe med. Formentlig den længste periode, der nogen, der har haft den stilling. Så han bestemte meget, og i 1842, der fyldte selskabet, altså videnskabernes selskab, 100 år, det skulle naturligvis fejres, og der skulle skrives en bog om det. Christian Molbech, der var fremtrædende
klassisk filolog og historiker, var selvskrevet til at skrive den bog, og var meget dygtig mand, og han skrev den bog, og Ørsted var meget, meget forarvet, da han så, hvad der var skrevet. Det førte til en halvoffentlig polemik, og Ørsted var især fornærmet over, at Molbech havde fremstillet den tidligere sekretær i selskabet, Thomas Bugge, dansk astronom, i et alt for positivt lys. Ørsted kunne ikke lide Bugge, og det er for at sige det pænt. Muligvis kunne Bugge heller ikke lide Ørsted. Så Ørsted var meget fornærmet over, at Molbech fremstillede Bugge i et alt for positivt lys. Og han sendte sådan han cirkulerede en skrivelse til selskabets medlemmer, hvor han gik i rette med Molbech og skriver de her ting om Bugge. Og Molbech i sådan nogle personlige antegninger, han refererer altså til Ørsteds grovhed og uforskammethed, som gik over alle grænser. Der har der altså virkelig været gang i den der. Endelig, lad os gå, ja, altså som sagt, så efter Ørsteds død i 1851, der var den videnskabelige verden anderledes, end den var på hans tid, på en temmelig markant vis. Der var nye vinde, og det er det, man sådan generelt kalder positivisme, som var meget ikke-ørstedske. Men de havde svært ved at vinde gehør i Danmark, men de var der altså. Og to eksempler, begge de her to eksempler, jeg har beskæftiget mig en del, begge to, Julius Thomsen, og så den danske fysiker Ludvig Lorentz, som også havde modtaget undervisning af Ørsted, tilhørte en helt, helt anden generation. Og deres syn på videnskaben var totalt ikke ørstedsk. Samtidig med, at de havde stor respekt selvfølgelig for Ørsteds bidrag, og i en vis forstand, nemlig når det galt tanken om enhed i naturkræfterne, modtog positiv inspiration fra ham. Endelig er der en vis tradition for, ved den her slags lejligheder, at forbinde Ørsted med Niels Bohr. Og det er en naturlig tanke, fordi de havde meget til fælles. De var begge to dominerende skikkelser inden for dansk fysik i forskellige perioder. De var begge to i en meget lang periode sekretærer for, eller leder af videnskabernes selskab, og havde en dominerende indflydelse på, ikke bare på videnskab, men også på dansk kulturliv på mange forskellige måder. Men igen, altså man skal huske på, at på Ørsteds tid, der har vi altså én professor i fysik. Han bliver efterfulgt af Holten, og Holten dør i 86, så skal der udpeges en ny professor, og det sker Gud hjælp med stadigvæk på det her tidspunkt, uden opslag, uden konkurrence eller noget som helst. Konsistorium finder, at Christiansen, fordi han er Holtens docent, naturligvis må blive professor. Men i modsætning til sin forgænger, så var Holten en glimrende fysiker, og han indfører teoretisk fysik i Danmark, og var i øvrigt lærer for Niels Bohr. Så der er en forbindelse selvfølgelig. Men jeg vil sige generelt, så er der ikke tale om en kontinuitet i dansk fysik fra Ørsted til Bohr. Der er snarere tale om en diskontinuitet. Og så lad mig nøjes med at afslutte med, at i 1951, det er altså det tidligere nævnte 100-års jubilæum for Ørsteds død, der var Niels Bohr en af dem, der han var selvskreven selvfølgelig til at give en tale om Ørsted, en glimrende, meget velforberedt tale og sådan noget der. Og det lykkedes ham altså at fremstille ham, hvor han siger, at selvfølgelig var tilhørte Ørsted en anden periode, når han talte om fornuften i naturen og så videre, men så antyder Bohr meget sådan diplomatisk, at måske han ikke helt havde uret, fordi set i lyset af kvantefysikkens erkendelser og sådan noget der,
så kan vi jo godt forstå, hvad han mente med foreningen af det skønne og det sande, hvilket muligvis er en reference til Bohrs komplementaritetsprincip. Og med de ord vil jeg simpelthen slutte min tale for i dag. Tak for opmærksomheden.